Så er det bare væk hurtigt. Fanger I noget? Ud over hinanden? Torsk. Og vi er ved Olsbygård, og Kasper Herlussen, han ligger så ikke i føringen endnu. Nej, overhovedet ikke i dag. Lige ved Team No-fisk fanger. Hvor mange fisk har du fanget? Nul. Nul? Hvor mange fisk har Tim fanget? Det ved jeg ikke, han ikke har. Nul? Nul. Kein Fische og... Ah! Very nice. Good fishing. Ja, yeah, spændende at se, hvad der ellers er rundt om søen her. Men lad os se. Der står en ny flok her. Så får I fanget noget. Åh, 5 stykker, det er da udmærket. Er der lidt størrelse på dem? 3 kilo skal vi tage. Ej, det er da en fin fisk. Flot fisk, ja. Den kan vi klare over. Er det? Ja. Tillykke med den. Tak, tak. Men det er jo meget større, det er jo. Ja, ja. Det hører, der går en over 10. Sådan er det. Ja. Nu er jo. Men nu har jeg da gang i 5 stænger for at finde dem. Man må jo, hvad hedder det, afsøge området. Ja, så er det der kælige bare ved at sidde og kigge på en stak, og så er de bier ned på bunden. Det er ikke lige min nej. Kop te. Men hvis det er det aktive, eller passive fiskeri, de vil have, ja, så er det jo det, man må de tage. De går dybt endnu. Så, ja. Så. Det har holdt været frostvær i nat og så videre jo. Ja, ja. Så. Det kan hurtigt ændre sig lige i løbet af et par timer jo. Jamen, knækker mig ikke med det. Tak skal du have. Hvad med jer? Fanger I noget herovre? Ja, det har vi. Vinder I konkurrencen? Ah, nej. Det ikke endnu. Ikke endnu, som det ser ud. Nå. Ej, vi har 3 små, jeg tror, vi siger det. Det er en lise serie. Men det er jo en sejr i sig selv at have fået fisk med hjem, så det er jo godt nok. Ja, ja. Og du nyder fisketuren? Ja. Fedt. Han er det bedste. Han har fået det er jo det. Han har fået det største. Ej, hvor fedt. Det må være på grund af turtles hatten. Ja. Det tror jeg. Det kan ikke være andet. Hvordan er jeg? Har I fået nu lige over? Der er blevet fanget lidt rundt hele vejen om søen. Altså, jeg er ikke ude at fiske i dag. Jeg er bare rundt og filme og se, hvad folk fanger. Men der er blevet taget en på 8 kilo, tror jeg nok. Så ja, det er en flot fisk. Men det virker som om, at om i hullet herom, at det er der er blevet taget mest. Men det er også lige så meget lige på den side. Okay. Hvor de har fået 10-15 stykker derovre. Okay. Ja, det bliver spændende at nå derover så. Ja. Det er det. Den skal bare ud. Det er jo det. Ja. Bare blive ved og klø på. Det er jo det. Knækker mig ikke. Ja, tak du. Så vinder I dagens konkurrence. Åh, så skal vi fandme være heldige, ja. Nå. Og jeg har kun fanget den lille derovre, eller lille og lille, i forhold til ham derovre, han har fanget den store, der ligger lige op. Ja, okay. Ja, det ligner en ordentlig fisk. Ved I, hvad den vejer? 6,5 okay. Du har måske ikke fisket? Nej, jeg er kun ude og filme. Jeg konkurrencefisker ikke ret meget. Ja. Man ved aldrig, hvor mange der kommer og sådan noget, og det der med at stå 40 mennesker rundt om en sø for jeg vil hellere fiske og slappe af og bare koble af. Ja. Og det kan jeg ikke, når man konkurrencefisker, der er det alt for meget. Så det var til gengæld en super fed madkur, den skal jeg lige have et billede af. Fiskemadkurven, kombineret kurv og stangholder. Ja. Knækker mig ikke. Tak skal du have lige nu. Tak lige måde. Knækker mig ikke. Hej. Fanger I noget? Nej. Hej. Ikke en eneste. Der er ingen kvæst. Det var da godt nok ærgerligt, hva'? Hvad med jer? Åh, men der er da blevet fanget lidt rundt omkring. Jeg har ikke fisket i dag. Nej. Men hvad hedder det? Folk har da fanget. Ja, det er en del over. Så det er bare med at få tyret den ud. Nu prøver vi bare hele tiden, at det er ligesom om, der ikke rigtig kommer noget på. Ja. Prøv at fiske lidt dybere.
Jamen, vi fisker det fra bunden af. Okay. Ja, han fisker sådan, vi bruger lidt af det hele for... Ja, okay. Nå, jamen, hvis I har en på bunden, og så er en, der fisker i toppen, så er det jo fint. Ja, jeg har også to stænger derhen. Okay. Jeg har lige stænger ud, så... Men, så burde det jo give noget på et eller andet tidspunkt. Ja, det satte. Men det er helt klart flest fange fisk ned den anden ende. Det må man sige. Goddag, goddag. Hej. Hej, vundet. Hvad? Hej, vundet. Nej, det er sidste mand, der har vundet. Ja. Det ser i hvert fald sådan ud. Sådan er det. Vi fangede 10 hver. Jamen, I har fået nogle pæne fisk, har I ikke? Jo, vi har fået 10 hver. Ja. Det er sgu i orden. Ja, det er fandme flot. Men vi skal nok få den store. Ja, den på 10. Ja. Det satte vi da på. Ja. Vi skal godt satte stort. Ja. Selvfølgelig. Jo. Så finder man mange fisk der. Ja. Jeg glæder mig også til at komme ud og fiske. Jeg tror, jeg skal ud i morgen eller en af dagene. Ja, når der kommer ro på. Ja. Det... Så må jeg tage noget instruktionsfilm. Sådan her er det altid, når jeg er ude at fiske. Ja. Hvad? Velkommen til den store fiskekonkurrence, hvor vi går over. Vi står her med vinderen. Måske. Man fejler fisk på andre folks stænger. Det er okay, hvis du bare ikke ved, hvis stang det er, så... Jeg tror, jeg ved, hvem det er. Det eller du får nå, få den ind, der. Inden han kommer retur. Ja, det er der ikke nogen, der ved. Fin fisk. Nej. Godt. Kan du være et skud af dem der? Hvis jeg fanger lige en fisk på det. Ja, det ser fandme godt ud. Ja, det er dejligt. Tur til Olsbegårde. To fisk, hvad vejer de, Syringer? 6,6 og 7,4. Så det er super. Tillykke med dem. Mange tak. Og I har taget hunden med. Ja, vi har det. Goddag med dig. Goddag med dig. Er du fin? Ja. Var du fisket? Ikke i dag. Ikke i dag. Der... Ja. Jeg filmer bare. Ja, det er sgu da fint. Og... Ja. One happy angler. Ja. 8,5. 8,5. Ja, 8,5. 8,5. Congratulations. Ja. Her får han. Schöner fisk. Ja, ist er. Ist das ihr größter fisk, der står der? Ja, det er größte. Jemals? Ja. Dann zweimal.